Altså sådan noget som det her franske sneakersmærke, som er Figo, det synes jeg er super fedt, fordi at det viser, hvordan en sneaker ikke behøver at være lavet af gummi og være super kedelig. Det her, det er simpelthen læder. Det er læder med rusken på spidsen her, og selvfølgelig sådan en gummikant. Og det er simpelthen så frækt, fordi det kan bruges her til vinteren, som jeg også talte om tidligere i interviewet, det der med, at man ikke bare holder alt i de her grå farver. Så er det sjovt, at der kommer en lille smule farve på her, og det bliver sådan lidt mere wow. En vinter betyder ikke, at ting skal være så kedelige og sådan noget. Og det er jo bare, altså... Det er derfor, jeg er så glad for at komme herned og fortælle folk om så mange ting. Fordi det, vi har hernede, det er virkelig ting, som du ikke kan få andre steder. Human Skills. Også et fantastisk mærke her, ikke? Som har den her blazer, som jeg også talte om. En blazer skal jo bare sidde der, og igen, så får man den her farve her, som ikke er sådan en klub i den her farve. Det er skønt. Jeg bliver så glad for at komme herned, fordi det er altid sådan, at der er altid noget helt nyt, som overrasker mig. Så bestemt en opfordring til at komme ned også, men hvis du virkelig har noget specielt, så kom bare og tjek det ud og få en snak med drenge, som slår dig og sådan noget. Og designmæssigt synes jeg også er rigtig, rigtig pænt. Så ja, kom ned og se andre ting altså.